sidste episode var vi på Femø og besøgte den berømte kvindelejr. I denne episode sejler vi til Karbæks Minde. Der var ikke meget vind denne dag, men vi klarede alligevel det meste af vejen for sejl, men til sidst tog motoren over, vi skulle jo ind. Jeg har ikke været i Karbæks Minde i en 538 år, og den fremstår en lille bitte smule anderledes, end jeg husker den. Sådan en lørdag formiddag med solskin, så minder det mest af alt om en strand i Italien. Og det lille hyggelige fiskeleje, som jeg kan huske, er helt forsvundet. Der er nu stadigvæk masser af charme tilbage i Karbæks Minde, selvom det er velbesøgt. Badestranden er en af Danmarks fineste, og hvis man kommer lidt tidligere om morgenen, så kan man have den stort set for sig selv sammen med alle morgenbaderne. Vi var ude og morgenbade med en ældre dame på over 90, som havde sit gangstativ med helt hen til kanten af broen for at komme i vand. Hun var en sej gammel dame. Jeg håber også, at jeg bliver sådan en sej gammel mand, der bliver ved med at bade, selvom jeg stort set ikke kan gå.